Weißt du, so wie es weh. Und dann habe ich geschenkt, nicht mehr mein Homie. Ich werde da so ein richtig großer Kavalier. Weißt du, man? Aber ich gehe einfach schneller bei ihm. So, was geht? Lernen und Tricks? Precis. Also, ich hoffe, wir sind nur die Nukes hier. Ich komme mal Tiger. Precis. So. Für die Pferde, wo ich gehe. Hvorfor begyndte du at købe løbhjul? Det går fordi det er spændende. Min mor gav mig en fødselsgave til 30.000. Og så tænkte jeg, fuck hvor fedt det er altså. Er 30.000 ikke meget for løbhjul? Det laver jeg. Hva? Nej, ikke i bræk. Prøv at tage den med halv olie. Halv olie. Nå, hvad snakker vi om? Hvorfor er det, du interesserer dig for at købe løbhjul? Jamen, det der er så fedt at købe løbhjul, det er fordi, at man er sådan fri-agtig, og så kan man vise sine tricks til sine venner, og så er man er faktisk rigtig sej, når man kører, fordi man sådan kan grinde og lave olie og sådan noget. Jeg kan se, at min ven han er øvet sig meget. Jeg grindede jo en bil. En hel bil? En hel bil. Der kom kørende mod mig. Sådan en grindede jeg. Ja. Det ligger ikke på YouTube, så det var ikke nogen, der filmede det. Men den, der så det, ved jeg gjorde det. Dem, der hænger ud her, det er jo lidt skid. Er I de to bedste? Vi er de to bedste på hele skolen. Hele skolen? Ja, vi viser det frikotøret. Fordi lige nu der er vi ude at træne, fordi vi har no fuck for lærerne, altså. Så I har ikke noget undervisning, eller? Nej. Nå. Vi er ude at træne. Jo, det løb vi ud! Giv dig ikke mere! Vi kører bare noget nyt. Er det en dyr hobby? Altså, det er sådan lidt, fordi altså, det er ikke dyrt for mig, men det er sådan min mor, der betaler, ikke? Sådan et løbehjul kan jo koste 50.000 eller sådan noget. Er det meget for et løbehjul? Jamen, altså, det er sådan min mor, der betaler. Siger bare til en mor, køber et løbehjul, så køber hun det. Det er så meget, sådan et løbehjul koster, hvis man skal være professionel, som mig og min homie. Men jeg kan se din ven. Jeg kan ikke med. Ja. Cut! Cut! Ej. Åh, oh, for helvede. Ej. Hvad der sket? Dækket fuldstændig smadret. Jeg fik det op i maven. Ej. Nu. Er du okay, min ven? Jeg er okay. Cut, jeg gider ikke. Gå væk med jer. Vi skal ikke filme. Hvad så? Åh, oh, for helvede. Ah, au. Skater I tit sammen? Ja. Jamen altså, det er vi faktisk begyndt på, efter vi fået et løbehjul sådan til 30.000. 30? Altså før, der havde jeg kun lidt til sådan 10, så gad han ikke være med. Der snakkede jeg ikke så meget med ham. Men så begyndte jeg at gå mere op i det, og begyndte at skæmme min mor mere ud, fordi jeg ikke fik et. Og så fik jeg så et, og så begyndte han sådan at snakke til mig. Ja, præcis. Og så var jeg rigtig glad. Så tænkte jeg sådan lidt, at jeg skulle ikke søge for ham, at han ikke må få et til den ramme. At han ikke måtte få Du har ikke fået så mange penge. Ja. Og så tænker jeg, okay, nu har jeg fået 30. Det er sammen med mig. Så tænker jeg, så kan vi godt køre sammen, jo. Så nu er vi blevet venner. Ja. Ja. Synes I er bedst af jer to? Jeg har jo skrevet det længe siden, så det er jo helt klart mig. Hvad synes du? Altså, jeg vil jo sige, det er mig, fordi altså, jeg skæler meget derhjemme og sådan noget, og har selv min egen skælderramme. Det kan godt være, at du har en skælderap, men har du et løbhjul til 40? Det er mig, der er bedst, jo. Det ved du. Vi har skældet sammen. Jeg har grindet en bil. Det har vi snakket om. Prøv at høre her. Det var løgn, jo, ikke også? Alle ved, det er løgn. Bare fordi jeg ikke har kamera på, så er det ikke indtil. Prøv at høre, det er løgn, ikke også? Det er ikke løgn. Jeg gider det ikke. Jeg gider ikke. Se, hvor hurtigt jeg kan køre. Skal man ikke være i god form for skate? Jamen altså, jeg lige ved at tage den. Som professionel skater, der er du vækket med noget ordentligt mad, og så flæskesmær. Den er jo tom. Den er jo tom. For helvede. Er helt lønlig, kom tilbage. Oh!
Det har du tyk.